Ja, du kaster fremad. Det er med at få noget til. Nej, så går alt tilbage. Jeg havde lidt været fat i den. Ja, kom nu. Til ting. Og så er der faldt tilbage. Det der, det gør jeg igen ikke. Er det rekord? 2,5. Så kan vi se. Hvad der med trøje? Kan vi få et billede af det? Okay. Nej, det var minuspoint. Okay. Åh, jeg kan godt. Det er fint. Nej, jeg kan godt. Der er McDonald's. Er du mig nu? Ja, der er det. Der, du siger. Ja, det var det mere. Du har fået rekorden på bagenden. Har jeg? Ja. Jeg kan lide det. Tænk lige på størrelse. Du har sagt, lagt det op. Johnny, ned med det, Johnny! Johnny! Bare til den næste gang. Må man godt prøve igen? Ja, ja. Fuck. Det er så langt. Må du ikke lige prøve en gang til, hva'? Vi har 91. Ja. Det kan jeg gå helt med på med det der. Står han... Ja, kan vi ikke lige få et billede af hans bukser? Det er godt, at han er lige. Det var lige sådan, der er der. Ja, det tror jeg ikke, ja. Nej, bare ikke, du kommer ned og jeg tænker på det, og jeg får holdt det ned til dig, ikke? Det var det oppe i bagen. Jeg lige for mig den tur. Hvor meget længere end mig? Så. Kom så, Allan. Du skal bare ind over stregen. Der er en eller anden, der kæster op. Bare træk helt i snak, så bliver du fuck. Gider jeg mig lige at spille det? Det er jo prøve. 2,25. Gennem... Åh, det er den der. Du er 30 cm mere længere end mig. Hvad er det? Hvad skal jeg ske? Nej, men altså på det her hold. Hvem er kommet længst derfra? Der var en, der ramte 2 han. Hvem var det? Det var en på Øresund, så var der en der, der ramte 2. Nå, men du kom længere end mig, Donald. Ja. 2,5. Ja, du har også bukset. Du bare smid dig ned. Ja, og så løber du bare, så skal jeg bare ned. Løber så bare med det samme. Du skal bare komme lige uanset hvor langt. Er der ham i den hvide, eller ham i den novise trøje? Løb. Bare hold med det samme, du kommer ud. Alt du kan. Ja, så kom nu. Kom nu. Prøv nu igen. Kom, stå. Du bare kaste mig i hånden. Ja. Bjørn! Hvor langt løb du? Bjørn! Hvor langt kom du ud? Og det var Bjørn, der kom længst. Det er Simon, der kom længst for os. Det gjorde Simon. Jeg kom 32. Og flag i bukserne. Ja, prøv lige at se bukser. Prøv lige at vise dem det. Nej. Hallo Bjørn. Simon er flækket op her. Simon er flækket op her. Hvad sagde du, Brian? Brian? Hvad sagde du?